Ja. Pas på, jeg er bange for den lige. Jeg er bange for den lige, om vi ryger op i luften. Håber du overlever. Fuck, jeg rykker på dig. Kan du se det? Ja. Ad. Det er dejligt varmt. Ja, det var også varmt vand. Nu kan jeg ikke åbne din. Nå. Der var den. Den er jo helt dukket. Fuck, mand. Du røg også op på den der henne. Ja. Fik du hele raketten med? Ja. Godt.